I fået nok? Skal vi skrue op for det? Så tag lige jeres hænder og klask dem sammen. Og giv jer selv en kæmpe hånd, fordi vi har haft en fucking fed fest sammen med jer i aften. Og nu er I fra Jylland, så I er åbent til. I er open-minded. Nu kommer der et par svære ord. Prøv at se, om I kan simultant sige dem samtidig med mig. Ned med hænderne. Op med hovedet.